And this is how we work in groups. Good morning. Absolutely. Yeah. Questions. Så vi lige have den her. Yes. Mrs. Arundhati Roy. Apartheid. Mennesker over for rumvæsener. Rumvæsener er nære. Okay. Det er det hele filmen går på. Nej, det er altså. Jo, det er. Åh, oh, ja, så er der ham der manden. Så er der ham manden der bliver sprayet. Så bliver han. Åh oh, nej, nu er jeg også rumvæsen, så nu er jeg verdens farligste våben. Hvem er han skrevet af? Er der Binder? Arundhati Roy. Yeah. What did you say? Arundhati Roy. Ja, ja, men du skal også. Ja, det er typisk jer socialister. I bliver kraftedeme med ved hele tiden. Se, du har fået noget arbejde, ikke? Hej, Astrid. Hvad laver du? Jeg vander katedralens have. Det lyder som om, du teaser. Man må kun se, at Weber i engelsk var hele tiden. Ja. Han var i vores gruppe, så det der kan... Johannes har en god joke. Hvorfor er hunrejer billigere end hanrejer? Fordi de piller sig selv. Fordi at hunrejer, de piller sig selv i bunden. Okay, stand up.